dag er vi taget ud til den danske Donald Trump-tilhænger Børge Jensen, som for nylig har oprettet den første Trump-fangruppe i Danmark. Børge Jensen har længe ventet på at få sit budskab ud, og i dag får han chancen. Det er godt, Rikke. Det er godt. Så har jeg lige et ord til danskerne. Vågn op. Vi lever et samfund, hvor hele Christiansborg er kommunister. Verden består af hundehoveder, hængerøve og socialistiske skvatmikler. Men vi har et håb. En mand. En frelser. Messias. Og det er Donald J. Trump. Udover at have stiftet den første danske Trump-støttegruppe, er Børge Jensen også Danmarks eneste specialist i mågejagt. Inden hans såkaldte møde skal Børge Jensen på sin sædvanlige jagttur for at holde mågebestanden nede. Jamen, man kan jo kalde mig en såkaldt predator. Jeg ser dyr, og så dræber jeg. Og det er det, jeg godt kan lide. Jeg kan godt lide det der med at se det. Og så bare død. Men jeg er jo også specialiseret mågejæger, som er en af mine mange, ja, gode specialiteter. Børge Jensens interesse for amerikansk politik og hans store opbakning til Donald Trump er ikke det eneste, der forbinder ham med USA. Jeg var i Nordamerika, i Nordamerikas skove rent faktisk. Der så jeg så et kæmpe dyr. Så det, jeg gjorde, jeg tog min riffel, jeg nærmede mig ind på det, og så var det den største måge, jeg har set i mit liv. I aften er det første møde, og dertil følger der selvfølgelig forberedelse. Hvad satan? Jamen, der er egentlig ikke så meget at gøre klar. Allan, han kommer med kringlekage, og Kromutter, hun står for kaffen. Så er det altså ikke andet end at fortælle de vise ord til folket. Og ellers bare have en god og hyggelig aften.